Hej og velkommen til denne hjemmeside, hvor du gratis kan oprette annoncer for køb og salg af varerne. Inden vi går videre, vil jeg lige opfordre dig til at få den her video op i en ordentlig størrelse, så du kan se, hvad der foregår. Og det gør du ved at trykke på den HD-knap, der er nede i bunden af videoen. Og når du har trykket på den, så starter videoen i en højere kvalitet. Og bagefter kan du trykke på knappen ved siden af, som markerer, at videoen skal op og fylde hele skærmen. Godt. Lad os starte med at se på, hvordan vi opretter os, så vi kan skrive et indlæg, altså en gratis annonce, inde på hjemmesiden. Det er let at gå til. Man går over i sidemenuen og trykker på registrere. Og så skriver du simpelthen ind, hvad du gerne vil have som brugernavn. Og du skriver din e-mailadresse ind. Og det skal gerne være en rigtig e-mailadresse, som dur, fordi den kommer også til at få besked, når nogen svarer din annonce. Og så vælger du et password, mindst 6 bogstaver eller tal, og så trykker du registrere. Brugernavn og adgangskode er godt lige at have skrevet ned, fordi det skal man bruge lige i øjeblikket efter, når man skal logge ind, og også i fremtiden. Nu logger jeg ind her med mit brugernavn og det kodeord, jeg lige har valgt. Trykker på login. Og så kommer jeg ind her på en hjemmeside, som er administrationen bagved, og den kan vi lige vende tilbage til. Jeg starter med at klikke heroppe i hjørnet, besøg site. Og så kommer vi ud på forsiden igen, og nu kan vi se heroppe, at mit brugernavn er noteret her, og jeg kan oprette en besked. Jeg kan også skrive tags, det vil sige sådan en slags mærker, der markerer, hvad min annonce handler om. Og så kan jeg ellers udgive annoncen ved at trykke på udgive indlæg-knappen. Og så går der lige et øjeblik. Og nu er annoncen offentliggjort for hele verden, og andre kan komme og svare annoncen. Hvis du gerne vil svare en annonce, så går du bare hen til annoncen, så trykker du på svar-knappen, og så skriver du et svar. Og trykker udgive kommentar. Og så bliver der simpelthen oprettet en tråd her, som du kan se. Her kommer svaret på annoncen ind. Så det er utroligt let at gå til. Herover er de her tags eller mærker, hvor du kan gå ind og læse i bestemte kategorier, eller du kan søge efter noget. Godt. Du kan også gå ind og lave et mere avanceret indlæg, hvis du vil det. En mere avanceret annonce, hvor du kan formatere tekst og sætte billeder ind osv. Det gør du ved at klikke herover på sideadmin. Så kommer du ind på bagsiden af systemet. Og så går du herover under indlæg og trykker på tilføj nyt. Og så kommer vi ind, hvor vi kan skrive et indlæg. Om et øjeblik. Hjemmesiden er desværre lige lidt langsom, mens vi optager den her video. Det håber jeg ikke, du skal opleve. Og her kan vi så skrive et indlæg og indsætte billeder ved at trykke på den her knap for eksempel, og skrive med fed skrift ved at trykke på den her knap og alle den her slags ting. Og så udgiver man ved at klikke herover. Vi går lige tilbage til selve forsiden af hjemmesiden. Og der vil jeg lige vise dig en sidste ting, og det er, at der er også tastaturgenveje. Hvis du trykker herover, så kommer tastaturgenvejene op, så du kan se, hvilke knapper du kan bruge på dit tastatur for at komme hurtigt igennem indlæggene og svare dem og redigere dem og alle de her ting. Det kan være utroligt smart. Man klikker dem bare væk ved at klikke på skiltet igen.
og så er man klar til at køre videre. Okay, og så lige lidt om reglerne. Altså den hjemmeside her er gratis at bruge, og den er let at bruge, og jeg håber, og vi håber, at du har glæde og gavn af at bruge den. Men der gælder regler, og først og fremmest så handler det om, at du skal undgå at skrive slemme ting om personer og virksomheder og varer. Vi har simpelthen hverken tid eller lyst eller råd til at have advokater på alle mulige sager med klager over ting, som er blevet skrevet om forskellige personer og virksomheder. Så hvis du har noget negativt at sige om noget, så er det et andet sted end lige på den her hjemmeside, det skal foregå. Alt det positive og alt det saglige og alle annoncerne er yderst velkomne. Du er selv ansvarlig for det, du skriver. Du vil blive holdt ansvarlig for det, hvis der er problemer med det også. Og vi har rettighederne til det. Det vil sige, at vi kan ændre det, vi kan slette det, vi kan nedlægge tjenesten osv. osv. Så det er sådan kort fortalt den måde, det hele det virker på. Så nu kan du godt springe ud i det og oprette dig som bruger og skrive dit første indlæg, eller svare på et indlæg. Og du skal være hjertelig velkommen til at bruge tjenesten så meget du lyster. Er der nogle problemer, så skriv lige et indlæg om det, eller send os en e-mail. Vores kontaktoplysninger er altid nederst på siden, så det er til at se, hvem der står bag det her osv. Rigtig god fornøjelse. Hej hej.